Hej så alle sammen, velkommen til en ny video. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har lavet en video, men jeg har lyst til at lave en video i dag, fordi der skal ske nogle spændende ting, synes jeg selv. Vi skal blandt andet biografen og ud til Fields og sådan lidt. Det ved jeg godt, jeg har vist nogle gange, men det er primært det, der sker i mit liv, når jeg er sammen med mine venner, fordi det synes jeg er meget sjovt at lave. Men det første, der skal ske, er, at jeg skal i skolen, og så skal jeg ellers være sammen med mine venner bagefter, så jeg synes bare, vi skal komme derud. Så vi simpelthen kommer over til skolen. Jeg var lige over hos Patrick, som sagt, fordi vi kører altid sammen, sammen herovre. Men jeg kommer hen, og jeg skal have mig en lille skovsås. Men jeg tænker bare, at der kommer nogle dækbilleder lige nu, fordi der er ikke så meget film i skolen. Så jeg tænker bare, at vi klipper til. Så vi simpelthen kommer hjem fra skolen. Vi har været lidt i Glostrup-centeret var vi også forbi. Vi var også i Elgiganten bagefter. Det havde jeg ikke lyst til at filme. Det var bare lige hurtigt, kan man sige. Men det, der skal ske nu, er, at vi skal se lidt YouTube eller lidt Disney. Det finder vi lige ud af. Vi skal i hvert fald se nogle af tingene. Og så skal jeg have mig sådan en grill sauce. Og så skal vi biografen lidt senere sammen med en anden gut, som jeg også har fortalt lidt om. Men jeg synes bare, at vi skal springe frem til næste klip. Ellers får I lidt stemningsbilledet i hvert fald. Nå, så er det nogle timer senere, vi har fået noget at spise, og Anthony og Patrick, som jeg har set, men også Anthony, det er en ny en, som jeg ikke har med så meget, men vi skal ud mod biografen nu. Er det rigtigt? Ja. Yeah. Ja, jeg har kørekort. Øjeblik. Vil du sikkert kørekort? Ja. Her. Har du andet her, politimand? Jamen, jeg ved det godt. Jeg tror, at vi ses. Hvor er der fart på? Jeg skal lige se de kørekort, ikke også? Hvis bare jeg ville stoppe på et eller andet. Det er fandme en fed scooter, den her. Det er sådan en, der skal du have kørekort til. Hvad er det for noget? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der sker med ham. Tak. Ja, tak. God dag. Jeg elsker det forretning. Nej, jeg ved ikke, hvad der sker med ham. Ja, David, han er lige nu ude på toilettet. Vi sidder og venter på, at han kommer ud. Det kommer til at tage ham 1000 år sikkert. Men imens så kan vi... Hvorfor? Zoomer man på den her? Han er lige nu ude på toilettet, og vi sidder og venter på, at han kommer ud. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager, men han kommer derovre fra. Derovre ved, lige om et få stykke, ligesom Anthony. Så stopper jeg bare med igen til. Ja. Fuck dig selv. Nå, men det bliver sjovt at se, når han kommer ud. Han har sgu skide meget hårdt, tror jeg. Så jeg ved ikke, om han vil have det godt bagefter. Ja, vi filmede det her kamera, uden at vi får tilladelse. Ja, men det. Det går nok ikke. Må hvordan han vil reagere, når vi filmer hans kamera? Han har det fint. Jeg må gerne. Og min bumser er bare endnu mere rene nu. Okay, drenge, vi skal til jer snart. Eller, okay, der går stadig, jeg tror, 3 timer eller sådan noget, til vi skal i bioen. Så det bliver spændende at se, hvad vi skal lave. Det er også spændende at se, hvordan reagerer, når vi filmer. Nå kæft! Vi finder ud af til at tillade sig. Vil du genfortælle den her historie, Anton? Nej. Nej! Det var det der ansigt, som jeg har lavet. Ja. Men ikke det er værd. Hvor mange optagelser har du nu? Yes. Nok. Hvor mange flamme, mand. Det er da nok. Du skal ikke spørge svar. Nok.
Så vi kommer i biografen, og vi skal se Jurassic World. Det bliver fedt. Så vi er simpelthen blevet færdige med filmen. Det var faktisk en okay film. Det var Jurassic World Dominion. Det var faktisk en okay film. Jeg vil ikke røbe for meget, men jeg kunne se, at der kommer nogle skuespillere frem fra Jurassic Park, fra det gang, da filmen var der. Var den god, Anthony? Det var god. Ja, det var god. Meget overraskende. Ja, var det? Ja. Ja, det var okay. Men helt klart, gå ind og se den. Det synes jeg i hvert fald var fedt. Men det, der skal ske nu, er, at vi bare skal med. Hvad synes du om den? Hvorfor skal du filme? Ja. Hvad synes du om den? Okay. Fra 1 til 10? 7. Okay. Hvorfor ikke 10? Det ved jeg ikke.